Velkommen til en ny video her på kanalen. I dag vil jeg lige komme ind på emnet crowdfunding og crowdlending, som er endnu en alternativ investeringsform, som lidt går i hånd med den video, jeg uploadede sidste gang jeg uploadede en video, som hedder alternative investeringer. Og der ville jeg egentlig have inkluderet det her med crowdlending, men så valgte jeg da så alligevel at bare lave en hel video bare om det, fordi det er egentlig noget, jeg egentlig rigtig godt kan lide, men som jeg også kommer ind på i den her video, er det noget, man skal passe rigtig godt på med. Det første sted her, jeg vil vise, det er en hjemmeside, der hedder Bondora, eller Bondora Go and Grow. Her har jeg i øjeblikket 4.200 euro inde, og det vil sige, det er lige over 31.500 danske kroner. Men jeg har faktisk haft rigtig mange flere penge herinde, så nu har jeg lige downloadet sådan en statement her, hedder det. Det er her kan man se, i dag har vi den 22. og den går til indtil i går, den her den 21. januar. Og hvis man kigger på det tal, der står her, så er det de penge, jeg har fået i afkast for dagen. Og ja, man får nemlig udbytte hver eneste dag her på den her hjemmeside. Og der har jeg fået 0,67 euro, svarende til faktisk 5 kroner. Så hvis jeg ikke smider flere penge herind, så vil jeg faktisk få 1.825 kroner i afkast, uden at røre en finger med de her penge, jeg har stående herinde. Man får nemlig ret præcist 6% herinde. Der er med nogle hjemmesider, som tilbyder nogle højere, altså noget højere renter. Men som jeg så kommer ind på, der har jeg altså virkelig prøvet at brænde fingrene. Og jeg vil sådan set egentlig ikke anbefale andre sider end den her, fordi det er den eneste gode, jeg kender til. Selvom der nok findes en masse andre, men der må man lige lave sin egen lille research. Men ja, som sagt, 0,67 euro fik jeg udbetalt i går med en kontobalance på 4.225 euro. Og nu, hvis vi lige går lidt tilbage, så har jeg faktisk før haft en del penge herinde, for jeg bruger det lidt ligesom en opsparing, hvor jeg sparer nogle penge op her, får noget fast rente, og så når jeg skal bruge pengene til noget, eller investere dem i noget andet, så trækker jeg pengene ud. Og det har jeg gjort flere gange før. Så nu prøver jeg lige at scrolle lidt tilbage. Og nu glemte jeg lige at nævne, men de penge, jeg har nu derinde, de 4.200 euro, der var min konto egentlig på 0 cirka midt august, og derfra er jeg begyndt at smide nogle penge ind hver måned igen. Så det er på et halvt år, at jeg har samlet de 30.000 kroner sammen derinde. Godt. Hvis vi kommer tilbage til den 19. december 2024, der havde jeg 4.400 euro, faktisk ret tæt på det, jeg har lige nu. Så har jeg så valgt at få udbetalt alle pengene. Det gjorde jeg så lige over 3 gange, jeg ved ikke lige hvorfor. Men det gjorde jeg i hvert fald. Og jeg tror egentlig faktisk, jeg investerede de penge i kryptovaluta, hvis jeg ikke tager helt fejl. Og det tror jeg faktisk også, jeg har gjort en anden gang. Hvis vi lige går endnu længere tilbage. Se, nu er vi nede på her nulbalance igen. Og det har jeg gjort her den 8. februar 2024 og den 19. februar, eller 9. februar. Der havde jeg faktisk også lige under 5.000 euro. Og så har jeg valgt at udbetale de penge for at smide dem et andet sted hen. Jeg kan så ikke helt præcis huske, hvad jeg har brugt de her penge til. Men der er lige en tredje ting, vi skal ind og kigge på. Eller en anden gang, hvor jeg havde en del penge herinde, som jeg lige vil vise frem. Og der ved jeg nemlig helt præcis, hvad jeg brugte de penge på. Den 24. maj 2023, der har jeg 10.000 euro herinde. Og jeg tror faktisk, det er første gang, jeg udbetaler nogle penge herinde fra. Og dem udbetaler jeg så. Og de penge, de går simpelthen til køb af et hus, som der vil komme en hel video for sig selv på det hus her, som nok er min dårligste investering nogensinde. Men det kommer der en video på. Men man kan se her, hvis vi så går tilbage og kigger, på de 10.000 euro, der får jeg simpelthen 1 euro og 80. 1 euro og 80 cent om dagen. Så hvis vi siger 1,8 gange 7,5, så er det 13 kroner om dagen, svarende til 5.000 kroner om året, jeg får i udbytte. Jeg tror så også godt nok på det her tidspunkt, der gav de 6,75% i rente, de har sat det lidt ned. Men det gør mig ikke så meget, fordi de har aldrig nogensinde
Jeg har aldrig nogensinde ikke fået mine penge ud herfra, og de har altid, uden, de har altid givet de penge, som de skulle. Der har aldrig været noget med dem. Og derfor vil jeg helt klart anbefale Bondora og Go and Grow her. Hvis I så kan komme ind på en hjemmeside, hvor jeg er ikke lige så tilfreds med, så er der en hjemmeside her, der hedder Estate Guru. Der har jeg på det højeste, tror jeg, hvis jeg har haft 3.600 euro herinde. Og jeg har kæmpet i flere år med at få penge ud herfra. Hvis I lige går ind og kigger på, der er 5 investeringer, jeg har penge i. Det er 420 euro samlet set. Det er jo ikke de helt store beløb her. Jeg har fået det mest ud. Men der kunne man se her, februar 2023 skulle de have betalt penge tilbage. Det er altså 3 år siden. Det samme januar 23, juni 22, april 22 og januar 22. Og jeg har stadigvæk ikke fået de penge. Og jeg ved som sagt, det er et meget små beløb. Men de her regnede man med, at man kunne få, se 12%, 12%, 10%, 10,5%, 10%. Men det var bare ikke de penge værd. For de penge, jeg har haft stående herinde, de har stået i årevis. Eller i hvert fald et par år, nogle af dem. Og har simpelthen ikke tjent en krone i renter. Fordi jeg ikke har kunne få dem ud. Så det er jo lidt en øvehistorie. Jeg er sikker på, at det ikke er selve virksomheden, det er noget galt med. Men jeg tror simpelthen, at de har lånt penge ud til nogle virksomheder, som har været for usikre. Nogle startups eller et eller andet. Altså de har investeret i fast ejendom. Men så måske de virksomheder, som har lånt pengene, så er de bare gået konkurs. Og så er de bare, så står de der ejendomme i nogle andres navn. Eller de er simpelthen for langt bagud i køen om at få pengene fra den virksomhed. Så ja, de reklamerede egentlig altid med, at de havde en rigtig høj prioritet, når de her lån, de skulle udbetales. Eller når hvis der var nogle lån, der ikke blev betalt tilbage, at så var de ret højt i prioriteringen med at få de her penge fra konkursbo. Men som sagt, 3-4 år siden, at jeg investerede i nogle af de her ting, jeg har stadigvæk ikke fået pengene. Så det er selvfølgelig lidt træls. Jeg regner med, at jeg får dem på et tidspunkt, men om jeg så skal vente på år, så må det være sådan. Det samme er der her inde på en anden virksomhed eller hjemmeside, som hedder Lande.finance. De er også crowdfunding eller crowdlending, hvor de låner penge ud til virksomheder, som så stiller noget sikkerhed i, her er det landbrugsmaskiner for eksempel, eller noget landbrugsjord. Men så, der sker aldrig rigtig noget. Her har jeg faktisk 263 euro stående, jeg egentlig kunne udbetale. Jeg skal bare lige have sendt en sådan en bank statement med nogle detaljer, jeg ikke lige fået gjort. Men igen, upcoming payment, hvornår skulle de betale? Nu ved jeg ikke lige, om det er 12. i 5. eller 5. i 12. Nej, det er nok 5. december 24. Samt her 10. i 11. 23. 25. december 24. Den her, den er så godt nok stadigvæk i gang, som den skal. Men de her, de er alle defaultet. Og det vil sige, at det er en lang proces om at få de her penge tilbage. Og her har jeg lige under 1000 euro stående, og det er jo heller ikke alverden. Det er selvfølgelig træls, ikke rigtigt at kunne bruge de penge til noget. Jeg ville hellere bare kunne få dem ud, og så bruge dem på noget andet. Men jeg regner med, at jeg på et tidspunkt får alle de her penge tilbage. Hvor mange var det, der var i? Ja. Selvfølgelig 59 euro i den eneste, der kører, som den skal. Og her har vi en stor en på lige under 600 euro, som skulle have betalt i 23. Så det er altså, det er selvfølgelig 11, så det er næsten 2,5 år siden. Og man har bare ikke hørt noget som helst. Så hold jer væk fra sådan nogle hjemmesider her. Så jeg siger ikke, at det er noget, at den her hjemmeside, det er noget, der er galt med. Men der er et eller andet sted, der er noget galt. Bondora, de har aldrig snydt mig for en øre. Altid passet, hvad jeg siger. Eller hvad de sagde. Så det var sådan set lige mine tanker her om 3 forskellige crowdfunding og crowdlending platforme. Jeg har også investeret på en anden en. Det var faktisk en dansk hjemmeside, som hed The Money. Men de opløste alle deres investeringer for at omstrukturere eller et eller andet, og så kom jeg aldrig med ind i det igen. De var egentlig også fine nok.
Men ja, renter hver dag hos Bondora. Og ja, 6% om året, det er altså fint. Det er dejligt at se, at der tækker nogle penge ind hver eneste dag. Du kan følge med inde på deres app. Se, hvor mange penge har du fået. Og det passer altid. Så med de ord, der vil jeg sige tak, fordi du har set med på denne video. Og vi ses i den næste. På gensyn.